Jeg hedder Lene Tanggaard, og jeg har en baggrund som psykolog og professor i pædagogisk psykologi på Aalborg Universitet. Og nu tiltræder jeg lige om lidt som rektor for Designskolen i Kolding, og det glæder mig rigtig meget til. Jeg tror på, at Designskolen i Kolding har en masse ting, som vi kan udvikle på og gøre endnu bedre. På mange måder kommer jeg ikke for at lave en masse ting om, men jeg kommer for at stikke fingrene i jorden og finde ud af, hvad der er dernede. Men jeg tænker, at der er måske to udfordringer, som jeg ser det lige nu, og jeg kan stadig blive meget klogere. Men den ene er, hvordan man forbinder det kunstneriske, det kreative, med et krav om forskning og også beskæftigelse for designer. Men det her med at forbinde den kunstneriske del med det forskningsmæssige, det synes jeg er en spændende udfordring, hvor jeg i al beskedenhed tror, jeg kan bidrage. Og så er det jo beskæftigelsessituationen for designer, hvor jeg allerede er i gang med at tænke over, hvordan vi kan finde nogle nye typer af partnerskaber, der kan være med til at hjælpe designere godt på vej.